Det her, det er en bro, der fører over til et væld af spændende fiskeoplevelser. Hele året rundt. Det er bare et fantastisk sted, vi er på vej over til her. Velkommen til Torø. Som en ferskvand ude her. Prøv at se, hvor tydeligt man kan se sandovergang. Monsterfisk! Ja, der er der fisk! Og kæft, den er god! Flot fisk. Woo! Så kom jeg ud til et af de helt store varemærker ved halvøen Torø, nemlig Korset herude. Og vi kommer altså ikke udenom, at man slipper ikke for at gå lidt, hvis man vil ud på de yderste fiskepladser af den her ø her. De ligger lige herude bag ved den her. Der ligger revet ude, og revet det er en af hotspottene herude. Og det den plads her, den kan, det er, at det her det er jo en ø, der strækker sig ud fra vestkysten på Fyn. Og det vil sige, at den rammer helt uundgåeligt havørtens trækrute i efteråret og i foråret. Så alle havørter, der skal enten nordpå eller sydpå, de kommer forbi herude. Der er en god strøm herude. Det er dejligt. Der er en rigtig god vind herude på revet i dag. Og det skaber en masse turbulens i vandet. Og der er en rigtig, rigtig fin strøm hen over revet i dag. Og man skal altså ikke være bleg for at gå herud med en fluestang heller i de her betingelser her. Man kan sagtens kaste ned på tværs den vej her i revet, og så passer den her halve modvind faktisk rigtig, rigtig fint. Når vi så kommer om i badekarne heromme bagved, jamen så kommer vi om i noget mere lækkert, stille, med solen i ryggen, vinden i ryggen og en dejlig forhold foran os. Men vi starter her i det vilde. I de her bølger her, og det gælder især for fluefiskerne her, der gælder det selvfølgelig om at have en konstant kontakt til sin endenavn. Og det kan godt være lidt svært i de her bølger her. Så det jeg mange gange gør, det er, at jeg peger stangen rigtig, rigtig langt ned i vandet, lavt her. Gerne under overfladen også. Det gør, at når bølgerne kommer, så får jeg ikke det der knæk på linen, som man mange gange har. En anden ting, man selvfølgelig kan gøre, det er, at man kan sætte en flueline på, som går under overfladen. Men jeg har altså valgt at fiske med en flydende flueline her. Men sjovt er det jo, når man kommer ud og fisker i de her elementer her. Så var der fisk. Det gik hurtigt. Og det er det, som lige netop det her, det rev, det kan. Det kan levere, når strømmen kører henover, som den gør på den måde her. Og det fede ved at fiske i den her strøm, det er altså, at man får bare nogle knaldhårde hug. Og det gælder sådan set både spindefiskeren og fluefiskeren. Nu er det her en lille fyr, men dem skal der også være nogle af. Sådan. En smuk lille havørt, som bølgen tog der. Nu skal vi lige have styr på sagerne herude i bølgerne igen. Men det er altså en super tilfredsstillelse at tage ud i nogle forhold, som faktisk er lidt vilde. Og så alligevel så får man nogle fisk. Og det er jo altså ikke meget, der skal til. Jeg går herude i det her ret vilde vand og fisker med den her lille rejeflue her, som nogen har valgt at kalde for vildsvinet. Og mere behøver man faktisk ikke. Så det er en lille avn i noget stort, uroligt vand, men det virker.
Ja, der var en enkelt lille fisk hjemme på revet lige nu. Men det er en af de pladser, man aldrig nogensinde må glemme at fiske, når man er herude. Og det er jo en plads, som man lige kan fiske hurtigt igennem og så vende tilbage til. Men nu vil vi gå om og vindtørre og have det lidt lækkert om i badekarrene heromme. For revet af herude, der springer jeg typisk det første stykke herover på vestsiden af øen. Men lige herhenne, bag ved korset på den anden side, der kommer der et langt badekar, der går ned på hele vestsiden af øen. Og der starter vi med at fiske, hvor badekarret bliver markant, som er ganske tydeligt fra land af. Og der starter vi fiskeriet igen. Prøv lige at se de badekar her, der ligger helt inde under land. Og det betyder faktisk, at man skal lade være med at gå i vandet her. Man skal simpelthen tage sit fiskeri op fra stranden af. De her badekar, de er simpelthen vanvittigt fede. Man kan se derude, at der er en bagkant med en ren sandrevle på. Og det vil sige, at fiskene, de går herinde kystnært, og de er ligesom fanget inde i den fælde her, som de her badekar er. De er ikke super begejstrede for at krydse det der sand ude på den anden side. Så vi har dem helt kystnært her. Og de her badekar, de strækker sig en hel kilometer ned langs øen her. Så der er masser af fiskevand, og fiskene kan være overalt i dem. Det jeg typisk gør, når jeg fisker de her badekar, det er, at jeg holder mig i bevægelse. Jeg tager et par skridt, mens jeg kaster, og jeg tager et par skridt, mens jeg hiver fluen ind. Og hele tiden holder mig en lille bitte smule i bevægelse. På den måde, der får man affisket de her badekar. Jeg synes ikke, man skal stå stille i dem og fiske det samme spot igen og igen. Ydermere, så skifter jeg en del i indtaget i min flue. Det er ikke lige til at vide, hvad fiskene tænder på lige netop i dag. Det kan være fart, eller det kan være snegleindtag. Så nogle gange, der går det hurtigt, sådan her, eller med stangen under armen, sådan her. Men andre gange, der er det altså noget tøfferi, de godt tænder på herude. Så derfor skal man variere sit indtag hele tiden, indtil man finder opskriften på lige netop den her dag. Som I kan se her bag ved mig, så fortsætter badekarrene ned ad stranden her. Og de er jo rigtig tydelige i dag i solskin og sådan noget. Og der er jo rigtig mange, der snakker om badekarsfiskeri. Det tilhører foråret. Men det er altså lige så godt her i efteråret. Så det er bare med at komme ud til de her badekar her og se, om I kan finde nogle fisk. Så var der fisk igen. Nej. De kan altså hugge utrolig blødt, nogle af de fisk, der går herude. Sådan lidt forsigtige. Men det ser ud til, at vi har fundet et sted, hvor der nu er lidt aktivitet. Så nu er jeg selvfølgelig lige holdt op med at tage de der skridt, jeg normalt tager, når jeg fisker hernede af. Fordi nu skal vi lige se, om vi ikke kan få den fisk til at hugge igen. Og det er klart, når man først mærker noget ude i de her badekar, så skal man altså lige stoppe op og så lige koncentrere sig om det område, man lige mærker den fisk i. Nej! I badekarrene, der var der lidt småforsigtige hug. Men nu skal vi prøve en af de ting, som Torø også kan, og som er lidt unikt ved lige netop Torø. Og det er de her indhak, som er inde i landet, hvor saltvand kommer ind og ud med tidevandet. Og det er faktisk lidt unikt herovre på Torø, og noget ganske specielt fiskeri, som man ikke må gå glip af. Så var der en. Og det er jo selvfølgelig bare en lille bitte fisk, den her, men der er rigtig mange mennesker, der springer de her
lidt underlige fiskepladser over. Og det ser jo dybt underligt ud at fiske inde i sådan nogle bitte små, nærmest søer her. Men der går altså nogle fine fisk herinde også. Og der går også nogle, der er større end den her. Så... så stak den af. Men det er jo dejligt. Den skulle også videre. Det her, det er altså noget, som rigtig mange mennesker, de oplever det her efterår her. At der er et væld af småfisk derude. Og det er jo et rigtig godt tegn, fordi det siger jo noget om, at det frivillige arbejde, som bliver gjort op i vandløbene og med smoltudsætningerne på kysten, de virker altså. Og i år, der har det nærmest været ekstremt, hvad man kan fange af de her små fyre her. Der er rigtig mange af dem ude på kysten lige nu. Og det er jo flotte fisk. Og næste år, der vil vi altså komme til at opleve et sublimt fiskeri, fordi der er så mange af dem her. Til næste år, der vil de her fisk nå mindstemålet og være nogle rigtig sjove fisk at fange. Lige nu der er de bare smukke og dejlige at se på, og rart, at de er herude. Skønt. Ja, nu fik vi fisket det her lille fjordlignende hul her, og det gav et par småfisk. Men rent faktisk har jeg taget min største torøfisk nogensinde inde i det her lille hul bag os. Og det er altså en fin fisk på lige under 4 kilo. Nu har vi fisket noget ræv, vi har fisket badekar, vi har fisket noget fjordlignende sumphul her. Og nu skal vi tilbage til vores badekar, for de fortsætter nemlig lige på den anden side af det hul her. Og vi er kommet op på en del af det sidste, og jeg vil godt lige slutte af med at vise jer et stykke, som i bogstavelig forstand er helt kanon. Og hernede kan vi tydeligt se, at det er badekart, der kommer ned fra Jørgendal her og går hele vejen op til den lille indsø, som vi fiskede i før. Super lækker bund, meget afgrænset og meget tydeligt, hvor havørnerne skal gå henne hernede. De går selvfølgelig i det mørke badekar. Så. Og man kan godt se, at vinden den er taget til nu, så vi er faktisk gået forbi noget rigtig godt fiskevand. Men det er kun for at fiske tilbage hen over det hernede fra. Fordi det er jo vigtigt, at vi har vinden sådan nogenlunde rigtigt, når vi står med de her fluestænger her. Nu er vi jo i oktober, og det må siges at være en af de absolutte højsæsoner herovre på Torø. Men det har også et formidabelt forårsfiskeri, som man bestemt skal tage ned og undersøge også. Og så har det også et fantastisk vinterfiskeri, fordi rigtig mange af de her fisk om vinteren, overspringere, grønlændere, de går ned i de her områder og gemmer sig heromme ved alle bådene. Så trækker de ind over mudderbåden deromme. Så faktisk så står vi her på en helårsplads, og de kan jo være svære at finde i forvejen, men Torø er faktisk en af dem. Det kan simpelthen fiske hele året herovre. Hvis man kigger i bogen 117 fine fynske fiskepladser, så vil man opleve, at der i juli og august står, at Torø ikke har højsæson. Men det er faktisk lidt noget pjat, fordi at det man kan opleve herovre i lige netop de måneder, det er sværmning af den her lille røde orm, der hedder nereis. Og især i den helt store af indsøerne, der har vi en massiv sværmning af de her orme, når vandtemperaturen nærmer sig 20 grader. Og det kan give noget eksplosivt fiskeri på kysten. Så det er sommerfiskeri på vinterpladsen, og det er sjovt. Var der en. Det var dejligt. Fine, stærke efterårsfisk. De kan altså noget af de her efterårsfisk her, hvad styrken angår. Det var faktisk en fin fisk, den her. Viser det sig lige pludselig.
Så får vi den hen, hvor vi rigtig kan se på den. Og sådan. Smuk efterårsfisk. Med de der farver, som de nu nogle gange bare har. Dejligt. Virkelig dejligt. En hunfisk, som var i tydelige efterårsfarver, og derfor også på vej til gydningen, og derfor så får den selvfølgelig også sin frihed igen. Men super dejligt at få lov til at fange den. Det er bare så godt. På den måde, der nåede vi halvvejs rundt om Torø i dag. Men Torø er jo fiskbar hele vejen rundt om øen. Det er smukt, det er dejligt, og der er fisk hele vejen rundt. Det eneste negative, jeg simpelthen kan komme i tanke om ved den her ø her, det er, at den er fuld af så mange gode fiskepladser, at det kan være svært egentlig at finde ud af, hvor man skal starte henne. Så derfor gør jeg ofte det, at jeg går hele øen rundt, når vejret tillader det. Og på den måde, der kommer man forbi alle de gode spots herude. Kan I have knæk og bræk.